Hej hej, Seohex her. I dag der vil jeg vise jer en running glitch. Det virker efter patch 1.14. Som I kan se her, jeg har det nye billede. Jeg kan godt lige vise jer det. Hvis vi lige kan finde det, hvorfor hvis han tager en hjelm på, så skal I lige gøre det om igen. Det gjorde han ikke, så vi går ind i garagen. Så vil du tage din hørestilling og den running glitch med. Så er den her giver cirka 570 kroner. Skal du ikke gå ind i, du skal gå ind i den, der er herovre ved din garage. Så den der, den skal du bare lade være.
spinde rundt. Så var den der. Og så op.